Hej og velkommen til den her video. I dag der vil jeg spille sådan en hulevideo, hvor jeg laver en video. Altså, nej, ikke en video. En hule. Og jeg vil vise jer, hvordan man laver den der på et bord. Ja, det kommer til at blive så fedt. Men jeg synes i hvert fald bare, at vi skal komme i gang. Okay, prøv at høre. Man skal bruge 2 tunge ting. Jeg har jo lige brugt det der. Og 5 tæpper. Okay, vi vil hellere lave en anden hule. Vi har ikke prøvet den hule før. Så ja, vi er gået en lille smule i gang. Altså, det man først skal, det er at bruge 5 tæpper. Ja, jeg ved, Andreas han snart sidder og ser med derude. Ja, hej Andreas. Ja, og det man skal bruge. Nej, ikke hvad man skal bruge. Her, ikke? Man sætter bare en stol op på et tæppe. Så Sofie lige givet mig et andet tæppe. Og et tæppe mere. Wee. Sofie, woo! Og 3 tæpper. 4 tæpper. Og 5. Så har vi ikke flere tæpper. Ja. Jeg synes i hvert fald bare, at vi skal komme i gang for anden gang. Hej. Ja. Vi er gået i gang med det her. Hvad fanden sker der? What? Okay, men det her, det holder af sig selv. Det var ikke rigtig godt i. Det er også bare klædt for. Så det vi gør her, det er, at vi sætter den sådan der. Okay, men vi kan lige så godt bare sætte den helt hernede. Når nu også de her tæpper. Jeg skal ikke bruge det tunge tæppe her. Det kan jeg lige så godt fortælle dig. Sådan. Sådan. Nu har vi klaret det her. Lige her. Så har vi lige klaret det dernede, ikke? Yes. Sådan. Ja. Jeg skal også lige sætte et eller andet her. Den sætter vi så bare lige der. Hov, det var den ældste til. Det var fra dig, Sofie. Ja, jeg kan godt forstå det hårdt. Det er også lige meget. Jeg synes i hvert fald bare lige, vi sætter videoen på pause og kommer lige om lidt. Hey Sofie, hvad er det, du laver? Okay, vi vil i hvert fald lave det her. Jeg synes i hvert fald bare, at vi skal videre på den her video. Min mor er lige taget op og kører med min mor. Ja. Og nu, hvis I har set en af mine videoer, og hvis jeg har lagt en af de videoer, hvor jeg står, altså hvor jeg ikke taler med jer. Jamen, jeg vil gerne prøve at gøre det, men nu taler jeg jo med jer. Det skal I bare være glade for. Jeg laver altid nogle dumme videoer. Jeg er altid så dum med mine videoer. Og det er ikke engang løgn. Det er ikke løgn. Ja. Okay. Vi kan sige... Ja, okay. Kom lige herned. Yes, se lige det an. Kæft, det er smukt.
Ja, hold kæft, det er smukt. Ja, det var min fars idé, at vi skulle lave den der hule, ikke? Han er virkelig god til at lave huler, sagde Sofie. Var det ikke det, du sagde? Ja, okay. Hun nikkede. Jeg var lige i gang med det der. Men for helvede, du er med i videoen. Du står og laver værmøller lige derovre. Jo, du gør. Nej, jeg gør. Den her går ikke med på YouTube. Jo, den skal. Nej. Ja, nu. Min lille søster, hun talte lige før. Ej, for helvede, var det smukt. Ej, der er hun. Sådan, okay. Undskyld, jeg ikke tale mere. Føles bare som om det er så Mikkel, du skal ikke sige nej, fordi jeg er dum i hovedet. Ja, det går ikke særlig godt med den her hul. Jeg har lavet den før. Hvor jeg har lavet den før. Jeg har lavet den tidligere i den her video. Jeg har aldrig lavet den før, men det har jeg selvfølgelig. Jeg vil vise noget til jer, som jeg ikke har lavet før. Det kunne jeg aldrig finde på. Nu kravler jeg lige hurtigt ind i hulen. Nej. Nu er jeg oppe. Yes, nej, for helvede. Nu er jeg oppe. Nej, for helvede. Nej. Hvad kan man gøre? Jeps, det var alt for den her video. Eller ikke rigtig alt for den her video. Nå, det var alt for den her video. Husk, at I rigtig gerne må smide et like. Dislike, jeg er ligeglad. Bare husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvorfor det er, I disliker. Altså vi. Ja, altså jeg rækker ikke fuck til jer. Jeg rækker fuck ind i skærmen, og så ud til hende. What the fuck? Nej, fuck. Det var alt for denne video. Like. Husk at skrive ned i kommentarfeltet, hvorfor det er, I disliker. Så er der ikke så meget, man kan sige. Farvel. Og ha' det godt. Måske. Jeg ved sgu ikke, om I får det godt i dag. Jeg ved sgu ikke.